Velkommen tilbage til en ny Pokémon Go-video. Jeg har efterhånden lavet et par stykker, og det ser ud til, at I rigtig godt kan lide dem. Så jeg tænkte, det var på tide, at jeg skulle lave en lille opdatering i forhold til, hvor langt jeg er kommet ind i Pokémon Go. Ja, jeg spiller det stadigvæk, så vi skal prøve at kigge på nogle mega fede ting i dag, som der er sket siden sidste video. Derudover skal lige siges, at jeg har solbriller på den her video, fordi altså, solen den skinner sindssygt meget. Så det var lige oplagt at have solbriller på, ellers kan man til at gå rundt og knibe øjnene sammen i hele videoen. Og det vil være lidt mærkeligt at se på, så jeg har taget solbriller på i dag. Men jeg tænker, vi hopper ind i Pokémon Go. Øj, der spawner lige en Pokémon her. Men det der ligesom, der er fedt, der er sket siden sidst, det er simpelthen, at jeg er kommet i level 39. Og jeg er faktisk kommet 4.900.000 XP ind i level 39. Det betyder, at jeg er næsten level 40, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme level 40. Så det er noget af det, vi skal i den her video her. Men jeg tænker lige, vi starter først ud med at få vores kære Pokémon ud. Eller vores kære buddy. Jeg har simpelthen også lavet en video, hvis I ikke har set det, folkens. Hvor at jeg bruger, eller jeg går 200 km med min body. Så hvis I ikke har set den video, hvis den lige kan komme frem. Hvis I ikke har set den video, så synes jeg helt klart, I skal hoppe ind og se den video. Jeg smider den ud i kortene der, og så kan I tjekke ud, okay, hvor body han kom der. Lige inden vi kommer alt for godt i gang med videoen, faktisk, skal vi lige hurtigt have videoens random subscriber, som kommer op på skærmen lige her. Og hvis I kunne tænke at komme op på skærmen og få et shoutout, så skal I bare hoppe ned under videoen, tryk på subscribe og tryk på klokken, og så kan det være, at I kommer op i næste video og får et shoutout. Jeg ser, at han gav med til os. Hvad så feste? Hvad er du med til os? Der var lige en ørering. Fedt nok. Altså, jeg ved sgu ikke helt, hvad man kan bruge de der til. Men lad os lige kæle lidt med ham. Og så tænker jeg også lige, at vi giver ham nogle snacks. Vi giver ham nogle bær. Altid godt at give sin marker nogle bær, så han ikke er sulten. Nå, men jeg ved ikke, vi manglede omkring 80.000 XP deromkring. Og det tænker jeg, vi skal skaffe i den her video her. 80.000 XP. Det lyder meget, men jeg tænker ikke, det burde være det helt store problem. Fordi altså, vi har nogle Pokémon, som vi kan, hvor jeg tror også, vi har nogle gaver, vi kan åbne for folk. Og så kan vi generelt også bare lige fange nogle Pokémon. Nå, lad os se at komme vores buddy ud på mappet. Det gjorde han lige der. Fedt. Øj, jeg er gået 31 km sidste uge. Fedt nok. Der får vi lige lidt Pokéballs på det. Nice, okay. Jeg tænker, til at starte med, så kan vi lige hoppe ind. Pop en Incense. Og eventuelt et Lucky Egg, sådan der. Så burde vi have sådan en rimelig god sandsynlighed for, eller god chance for at kunne få lidt XP. Lad os se, der spawn en Pokémon der. Der spawn en Gulpin. Nice, vi tager lige en Great Ball, og så kaster vi den over på den. Nå, det var ikke særlig godt kast det der. Fair nok. Men lad os se, om vi lige kan fange, og så burde vi få allerede en masse XP. Og det burde også være min første Pokémon, jeg fanger i dag. Det kan jeg se, det er 4 dage streak. Nice, får vi 3000 XP. Og så bliver det lige gang med to. Fedt nok. Inde på profilen, der kan jeg se her, at vi mangler omkring 74.000 XP, så der er lige lidt endnu. Men noget, jeg skal se her, det er, hvis jeg hopper ind under recent her, der kan jeg se, at jeg har mega mange Gibbles. Altså, jeg har virkelig mange Gibbles. Altså, virkelig meget. Det har lige været community day med Gibble. Det var det faktisk dagen i går, hvor jeg optog den her video her. Så det betyder, at jeg har fået mega mange Gibbles. Jeg kan lige prøve at hoppe ind her, så kan I gå ind og se min Garchomp. Jeg har min bedste Garchomp her. 3.700 CP. Mega god. Kan lige analysere den her. Rimelig gode IV også, næsten 4-stjernede. Ah, der mangler lige to takker, en i den øverste, en i den midterste. Men kan se, jeg har 1.602 candy, og jeg har altså evolvet flere Garchomps. Så jeg var oppe på omkring de 2.000 candy til den, hvilket var rimelig sindssygt, og jeg fik skaffet en masse andre. Så det er rimelig fedt. Men lad os se, der kommer nogle flere Pokémon, så lad os lige prøve at se, om vi kan fange dem, og se, om vi kan få noget XP ud af dem. Vi kaster lige der. Nice, great cast, great, great. Jeg tænker, vi skal prøve at evolve en af de her Garchomps her, eller Gibbles. Så hvis vi skriver Gibble, så laver vi et all-tegn, og skriver Shiny. Det er sådan en lille smart måde, man kan søge på. Så kommer den her frem. Den er ikke særlig god IV. Den, ja, den er et stjernet. Men den er rimelig høj CP, så jeg tænker, vi prøver at evolve den. Og så får vi en lille smule XP ud af det. Det er jo rimelig nice. Så se, den er evolvet her. Shiny Gibble, den, det er ikke fordi, der ændrer så meget på dens udseende. Altså, den bliver en lille smule lysere i farverne. I stedet for orange, bliver den sådan lidt gul. Og her, i stedet for mørk og sådan rød, så bliver den orange og sådan noget. Så det er ikke en helt stor forskel. Men vi prøver at evolve den en gang til. Og det får vi faktisk to evolved Pokémons ud af. Hvilket er rimelig fedt. Og her kan vi se, damn, Garchomp. Og den er endda shiny. 3.200-ish deromkring. Og vi skal lige powne op den en gang. Den skal over 3.200. Sådan der. Let's go. Og den har fået, hvad siger, hvilket angreb? Fire Blast. Ah, det skal der lige ændres lidt på. Men det er sådan overall rimelig cool. Altså, det er jo en shiny. Jeg favoriter den lige, så jeg ikke kommer til at transfer den. Det vil være rimelig nederen. Hvis I kunne tænke jer, folkens, så har jeg faktisk planlagt at lave en video, hvor jeg giver nogle tips til Pokémon Go. Fordi der er sket rimelig meget siden, at
jeg kan sige, for sådan 3-4 år siden, da Pokémon Go sådan virkelig var et hit. Der kom en masse nye ting til spillet, og der er en masse ting, der blev lavet om og så videre. Så jeg tænker, hvis I kunne tænke det, så vil jeg rigtig gerne lave en video, hvor jeg giver nogle gode fifs. Jeg har skrevet 17 gode fifs ned allerede. Jeg skal nok, nogle af dem, de er måske sådan lidt, de er lidt for åbenlyse. Men jeg tænker i hvert fald, det kunne være mega fedt at lave en video, hvor jeg prøver at hjælpe nogle af jer derude med at blive lidt bedre til Pokémon Go. Altså, der er alligevel nogle gode fifs til for eksempel, hvordan man fanger Pokémon, hvordan man leveler hurtigt op og så videre. Og nok en af de gode måder at level op på, det er jo at åbne gaver for venner. Hvis du bare lige kan fange den her Swablu her, så tænker vi prøve at gå ind på mine venner her på Pokémon. Og så skal vi prøve at se, om vi kan åbne nogle af gaver, så burde vi kunne få nogle rimelig gode sådan, bonusser i form af XP, når man stiger i vennelevel. Vi har stadig logæg på i sådan 12 minutter nu, så lad os lige prøve at se. Hvis vi går ind på vores profil, så mangler vi... Okay, vi mangler stadig lidt over 60.000 XP, så vi mangler stadig en god chat XP. Og der er alligevel gået et okay stykke tid, mens vi har det her logæg på. Så det vi skal nu, det vi skal ind på nogle af mine venner her, og se om vi kan åbne nogle gaver. Jeg har ham her, MBK, og hvis vi åbner gaven her for ham, så burde vi blive det højeste vennelevel herinde på Pokémon. Så lad os se, nu åbner vi hans gave. Vi får lidt forskellige ting. Ja tak, ja tak. Pokéballs. Potions. Nice, nice. Og friendship increased. Fedt nok. Friendship level increased. Og vi kan jo aldrig kunne lige sende ham en bedre gave tilbage. Så det betyder, når vi går ud her nu. Nu retter lige på min solbriller her, for nu skal jeg jo klar til at kunne se der. Så burde det komme op på vores skærm lige om lidt. Og så burde der stå, at vi kom i vennelevel med ham her. Og så får vi 200.000 XP. 200.000! Jeg er klar, hvor meget det er. Og 200.000, det burde være nok til, at vi kunne stige level. Yes! Level 40! Woo! Sådan, man kan få noget hype i chatten. Okay, vi livestreamer ikke. Nå, level 40. Sindssygt. Vi fik lidt forskellige items. Og det er bare det. Det er bare det. Hvad så for at komme 41? Der er noget med, at man skal begynde at klare nogle missioner. Ja, jeg kan se her, der er 4 missioner. Congrats! Okay, cool, vi skipper lige alt det der. Så missionen for at komme level 41, udover at vi skal skaffe 6 millioner XP. Fedt, det var godt nok meget. Det skal power op en legendary Pokémon 20 gange, vinde 30 raids og fange 200 Pokémons på en dag. Wow, det er rimelig mange Pokémons. Men altså, jeg er i hvert fald rimelig godt tilfreds med, at vi kom level op her i Pokémon. Det er mega cool. Og jeg skal bare lige se, om jeg ikke har nogen andre gaver, jeg lige kan åbne. Hvad med hende her? Lad os se. Vi mangler en dag her også. Okay, fedt nok. Så hvis jeg går ind og åbner hende her gave også, så åbner vi lige den. Sådan der. Og så sender vi lige en gave tilbage. Sådan der. Så når vi går ud her, så burde hun også komme op med, at vi får 200.000 XP fra hende også. Jeg har nemlig gemt det her til videoen, fordi jeg tænkte nok, at vi ikke kunne skaffe de der 70-80.000 XP bare ved at fange lidt Pokémon. Så der siger, hey, let's go, der fik vi en masse XP mere. Så vi er allerede inde 300.000 XP i det nye level. Wow, det går altså hurtigt. Jeg vil sige tusind tak, hvis I er med på den her video her. Hvis I kunne tænke at se nogle flere Pokémon Go videoer her, så hop ned under videoen, smid et like og skriv en kommentar, hvis I kunne tænke at se nogle flere. Og ellers så vil vi bare have det mega godt, indtil vi ses næste gang. Vi ses, folkens. Hej.